Velkommen til Galaksen. Galaksen er en integreret institution med børn fra 0 til 6 år. I Galaksen er der en vuggestuegruppe og 2 børnehavegrupper. I vuggestuen er der 14 børn, og i hver af børnehavegrupperne er der 22. Vi er opdelt sådan, at vi i hverdagene er stueopdelt, men når vi laver projekter og forskellige temaer, så er vi aldersopdelt. Og det er vi for at kan nå ind til børnene i den aldersgruppe, de hører til. I perioder er vi opdelt fra januar og ind til sommerferien, 1 gang om ugen, hvor vi har forskellige temaer. I Galaksen går vi meget ind for udeliv. Vi er med i de grønne spirer og går meget op i, at de grønne spirer er det, der sådan skal fylde mest i vores hverdag. Vi sender temaer ind for at få et grønt flag 1 gang om året. Og udover det, så har vi nogle af pædagogerne, et par stykker, som har uddannet sig inden for motorik, og som laver en del bevægelsesfag. Jeg sidder på en krone. I dag sidder jeg på en krone.